Og jeg lyver en del. Det gør jeg ikke. Det gør jeg. Jo, jeg gør. Jeg lyver meget. Jeg lyver altid mig selv bedre end jer. Altid meget bedre end. For et stykke tid, et halvt år siden, havde jeg et blåt øje. Så møder jeg en kammerat. Og så siger han, du har fået et blåt øje, fortæl mig hvorfor! Meget aggressiv type. Du har mig ikke så meget om ham, faktisk. Men det skal jeg nok. Og så kommer jeg i tanke om, hvad det er for en historie, jeg skal til at fortælle om. Og tænker, det er ikke nogen god historie. Det var noget med, at jeg sagde, nak, og gik ind i en dør. Det er ikke nogen god historie at fortælle. Så det er digteren med det samme historie op i hovedet, men siger, det der sker, da jeg er inde på et diskotek. Jeg kan ikke få lukket mine sko. Så kommer der en fyr over til mig og siger, har du et problem? Og så siger jeg, sjovt, du spørger. Det har jeg faktisk. Og så siger han, skal du fronte mig? Og så siger jeg ved ikke, hvad fronte betyder. Det er ikke et ord, der ligger i mit ordforråd. Så jeg vælger at spørge ham, hvad betyder det at fronte? Og han siger, skal du have front mod mig? Og jeg siger, det gør jeg sgu da ikke, jeg shoulder dig jo. Så slår han ud efter mig, jeg dukker mig, jeg bliver ramt. Han slår ud efter mig en gang til, jeg dukker mig, jeg bliver ramt en gang til. Han slår ud efter mig en gang til, jeg dukker mig, jeg bliver ramt en gang til. Og der er det, jeg bliver i tvivl, om det er den rigtige kampteknik, jeg bruger. Jamen, der bliver jeg sur på den her dværg. Og skubber ham, så han falder ud af rullestolen.